nyhed. Det er nu en realitet, at Rottefælderevyen 2021 spiller på Svendborg Teater. Hej Rikke. Hej Jan. Hvad laver du her? Nå, men jeg vil bare lige høre, om du vil være med i Rottefælden til sommer. Altså, jeg vil helt vildt gerne være med, Jan. Men altså, det er altså lige lidt dårlig timing lige nu. Kan vi ikke tage den senere? Jo, selvfølgelig. Tak. Vi ses. Ja. Rottefælderevyen 21. Sjov du med.